Altså YouTube. I dag kan jeg lige vise jer, hvordan I downloader Skype. Så er der jeres internet browser, og så går I ind på Google, så går I derop, så skriver I, hvis nu I har Windows 7, så får I Skype free download Windows 7 free. Og så tager I den tredje, der. Klikker I på den. Og så skal den så, eller I behøver ikke det der Windows 7. Så går I her, kommer I her. Det er så Skypes hjemmeside. Den skal I lige. Der. Get Skype for Windows. Den klikker I så på. Og så kan I købe premium, hvis I har så gider det. Det har jeg så ikke gjort. Ellers så kan I bare klikke på den der download Skype. Ja. Skal lige vente. Ja, så klikker I på kør. Klikker I på kør. Kommer der sikkert sådan en her. Klikker I på ja. Og så vælger I sprog. Det er så dansk. Og så når det er færdigt, så kan I enten lukke på, eller I kan lave en ny en. Kommer så sådan en boks herude, og så den kommer så til at se sådan her ud. Og så lukker lige den her, fordi det, jeg har downloadet det, så det behøver jeg ikke at gå igen. Så kommer den så til at se, sådan her ud. Yes. Det var lige det for i dag. Er der andre spørgsmål, så bare skriv til mig. Hej.